Netværksskolen er jo en interessant størrelse, fordi at det, og i det hele taget arbejde med projekter er en interessant størrelse, fordi det er klart, at vi har nogle, vi kan formulere nogle gyldne projekter, som er eksemplariske og er en dejlig måde at arbejde på. Men der er jo også nogle lavpraktiske niveauer i folkeskolen og nogle krav, nogle fælles mål, som vi skal leve op til, hvor man bliver nødt til at snakke om færdigheder. Man bliver nødt til at snakke om færdighedstræning, man bliver nødt til at snakke om skriftlighed og sådan nogle ting. Og det skal jo indarbejdes på nogle andre måder nogle gange. Man skal lære eleverne, at de skal ture stole på sig selv, og at de skal kunne gå ud og bruge deres netværk, i stedet for at sidde og vente på og få noget at vide, så skal de gå ud og opsøge viden. Og det er også det, der er specielt ved netværksskolen. Det kræver vel nogle selvstændige elever? For ellers så sidder de hele tiden og spørger, hvad skal næste skridt være? Hvad skal jeg så gøre nu? Er det rigtigt, det jeg har gjort? De skal tro på det, de har.